Ja, ja, sådan så. Og når du er klar, så begynder vi at klappe her, jo. Åh, ja. Og den skal ikke trækkes op, den skal pusses op. Og så klapper vi her. Det kniver lidt sådan, det gør de. Men det skal du ikke få tvivl over, for nu stod jeg lige bagved dig. Der er i hvert fald noget positivt. Det er det jo. Din ringmuskel, den slutter til. Kom så. Men det skal du ikke få tvivl over. Vi har sådan en fitnesskursus, du kan komme på. Okay. Ja, det har jeg sådan. Det kan du komme på. Så jeg ringer lige ned til Erna der, vores kassier, og så kan jeg lige snakke med hende der. Hun bor nede på. Hun bor i Odense der. Jeg ved ikke rigtig, om det kan være. Jeg kan ikke, om ja, det var ham, den unge, der sagde, at det var kørt over fint, når du skal til Sjælland og sådan noget. Det og det gør du godt nok, jo. Jeg har set Kaj, han står på den store restplads, lige uden for Odense, det er han snakker med alle, der ser forbi og sådan. Ja, det er hans mand. Ja, jeg ringer lige ned til hende, så jeg hører, at jeg har min mobiltelefon med her. Så skal vi bare se ham. Ja, hallo, ja! Nej, jeg sagde, at hallo. Ja, jo, jeg er kommet frem. Hvad siger du? Nej, det er fordi, der er en børnehave her. Ja, ja, nej, jeg er ikke Fredericia. Det har jeg været deroppe. Jeg er ved Bente nu, inden der bliver 60. Ja, det kan man ikke se. Nej, nej, jeg troede, det var 70. Jo, jo, nej. Nej, jeg har været Fredericia. Det var inden der, det var inden det. Ja, ja, det var i 60 år fødselsdag dernede, og så fik jeg sådan noget kakaomælk med sådan noget likø i. Ja, det var sådan noget kakaomælk med sådan noget likø i. Jeg ved ikke, om de ved nu herovre ved børnebordet, om hvad det er. Sådan. Ja, det siger du ikke, om du rækker mig. Jeg er bare en ny. Ja, det er bare en ny. Ja, ja. Jo, ja, ja, det er det sådan, ja. Men er det din vej, han har været bedt på, ja, ja. Hun har to, der allerede går i bare overkrop og sådan. Nej, det er ikke noget, vi har efter faren. Nej, jo. Jamen, nu skal du høre her, jeg har lavet det reserve. Ja, reserve. Ja, det er indvist. Ja, det betyder undersøgelse, sådan jo. Ja, ja, det her derovre i England, der her, det er reserve. Ja, for eksempel en underlivsundersøgelse derovre, det her er en underlivsreserve. Ja, ja, jo. Jo, og så har jeg lavet lidt. Så har jeg fået lidt at vente der, sådan, og når hun kommer over til det, vores arrangementer, så har vi noget om hende i vores analer. Ja, ja, jo. Nej, det har jeg fået på e-mail. Ja, e-mail. Det er internettet. EDB. Jeg ved sgu ikke, hvorfor det er EDB. Det er jo ham, der opfandt det her. Det er Erik Albertsen. Jo, jo. Nej, det er oppe i Østerbro Kulturhus og sådan. Nej, det er jo fordi, hun er meget kulturel og sådan. Det. Ja, ja. Jo, det kan jeg se. Bare bordpynten. Der er sådan noget skidermand og sådan noget der. Ja, det ved jeg. Det er dig, der leger med dem, der lige der. Ja, ja, ja. Nå, det er det. Ja, det er manden, du ved godt, ja. Ja, han leger med de der skidermand, du ved godt. Ja, han der i fjernsyn. Han der har det der æderkopsben og sådan noget. Ja, ja. Ja, det kan jeg godt forstå, han har i det der, han leger nogen med dem, fordi han er selv gået i spinnet, det er han. Jo, hun kan godt være lidt hård ved ham ind imellem, det kan hun sådan, jo. Ja, en gang der satte han nyt blandingsbatteri op, det gjorde han der. Da han var færdig med det hele her, hun skulle se det, så sagde hun, det kan du godt pille ned igen, det kan jeg ikke lide. Så var det da godt, det ikke var sokken til huset, han er støbt. Jo. Nej, det er mange mennesker heroppe, det er de sådan jo. Ja. Jo, det er de sådan, men nu skal du høre her, så finder vi en typerige frem.
Ja, din type, Britta, så har jeg det her på i mig, det her jo. Ja, ja, det har jeg. Ja, ja. Ja, og nu skal du bare se her. Ja, hvis du finder din type, Britta, frem. Din type, Britta. Du har altså ikke ret habil til det her sprog, en type, Britta. Det er en skrivmaskine på engelsk. Ja. Nå, ja, ja, hvis du finder den frem, så skal du bare se her, så har jeg lidt her jo. Ja, jeg skal lige have zoomet ind det, for jeg har fået de her nye briller hen i Røde Kors. Ja, så er der plus 4 på det ene og minus 4 på det andet. Ja, så man kan sige, man ved aldrig, man er ude eller hjemme. Jo, ja. Ja, det er det. Nå. Aha, vi har stemme musikker. Ja, musikker har vi stemme gitaren deroppe og sådan noget. Ja, ja, det er han. Nå, nu skal du høre. Hun er altid positiv, det er hun sammen jo. Ja, hun tænker altid fremadrettet, det gør hun jo. Ja, hun ved altid, hvad Erik han skal lave, inden han selv ved det. Ja, hun har generelt et positivt livssyn, det har hun sammen jo. Ja, ja. Jo, hun elsker sin familie og sådan noget, både børn og børnebørn og sådan. De er meget højt elskede, sådan. Ja. Ja, de kommer bare over til hende og får en knuser og sådan. Det, ja, det gør de jo. Ja, især om vinteren, det er de nødt til for ikke at fryse ihjel, jo. Ja, vi har ikke noget tøj på nu. Ja, ja, de er på ferie ved meget, meget, meget godt. Og de får guldkort til morgenen med is i tige og utige og sådan. Ja, ja, og pommes frites også, jo. Ja, ja, det var det, ved du hvad, dengang de er, ja, deres egen piger, de er jo børn, der burde de ikke få en ski i den slags. Nej, det er jo usundt. Ja, det kan man også se der, de har sådan en pæn hue. Der er aldrig en bims på nogen af dem. Ja, ja, jo, nej, hun er glad for Erik, det er hun, hun elsker ham. Ja, men hun er jo også chef i deres vifirma, det er. Ja, det er ægteskabet, det her vifirma. Ja, ja, hun er chef for sådan noget. Og pigerne, de synes selv, at de aldrig nogensinde har fået pomfrites og sådan noget, så er hun den dejligste mor, man kan tænke sig. Men hun er jo også den eneste, de har. Ja, ja. Ja, jo, nu skal du høre, når hun kommer ned der til arrangementet der, så skal du bare sige til, hvis du har brug for noget hjælp, så smiger hun alt, hvad hun har i hænderne. Ja, ja, det var sønnen dengang, før hun er lige på ferie, det var. Ja, ja, det kan nok se, hvis hun gik rundt med dem og så indråbte hjælp, ikke? Det er nok derfor, vi ikke har en tøj, fordi der slår hul af alt det, vi havde. Ja, nej, det har, kan du følge med på din type, Ida, det her. Hun er meget opoffrende, ja, sådan, ja. Nej, det er ikke det samme, som man bliver, når man sagde til Norge, det er noget andet. Ja, hun offer sig selv for andre, sådan. Nej, jeg tror ikke, hun er hindu, er du det? Så? Nej, det er bare sådan noget, man siger, men det er hun, ja. Hun offer sig for andre, det gør hun jo, ja. Prøv at tænke med mig, Tige, hun bruger på at skalere jul for sådan en blandingsbatteri. Så. Ja. Ja, det er hun sammen. Hun har hjælpet mig overfor dem alle sammen, både inde i familien og ude i familien og sådan noget. Ja, ja, det er så helt ude i de hyrede grene af familien jo. Så vi må se, om ikke vi kan finde en bitte bise, så vi kan komme med os jo. Ja, ja, ja. Jo, du skal bare ikke sende hende ud for at handle, det skal du ikke sådan. Nej, hun har meget lang tid om at købe franskbrød i det. Ja, skal hun have et franskbrød, så kommer hun ud i butikken med en helt kassoir efter en halv time. Og ja, ja, jo. Og det er ja, Erik, det kan jeg godt se. Det går ham lidt på. Sådan. Men han skal se det positivt. Du er nødt til at se det positivt, ikke? Ja, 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 der går ikke mange år, så kan du sige, hun kan ikke få kåret den skalle. Jo. Nej, nej, ja. Ej, det var bare lidt gas. Det er for ha, ha, ha. Ja, ja. Aha, sådan lidt bebop og sådan noget. Og så strækker hun til dem alle sammen. Ja, det gør hun jo. Ja, på nær de to drengdørene rundt. Nej,
Og hun er dygtig til at sy også. Hun syer. Ja. Men heller ikke til dem. Ja, det er sådan. Ja. Hvad kan det være, du har lavet noget til dem, Sonja? Ja, spørg. Er du ved at være oppe i den alder, hvor du døjer med at se mønstrene? Nej, hun er en pæn dame, det er hun gerne. Hun har nogle flotte tænder, det har hun sådan jo. Ja, jeg er helt misundelig. Ja, det kan jeg høre. Går du med dem hele tiden, spørg hun? Jo, det gør hun sådan jo. Jo, så laver hun dejlig mad og brød og kage og sådan noget, og børnebørn, de elsker mormors pandekage og sådan jo. Ja, det gør I ikke også, skal jeg se. Ja, ellers så du har ikke prøvet sådan en ballontest, har du? Ja, det kan jeg se, du har en, der står tilbage i det. Ja, sådan jo. Ja, jo. Men hun er meget venlig på hendes arbejdsplads, det er hun er meget dygtig og flittig og lojal og sådan. Og samtidig så er hun for flink ifølge Leon, det er hun sådan jo. Ja, hun har været det samtidig før, øj! Ja, så dronningen har været i audiens ved hende. Nej, det var omvendt, kan jeg se. Ja. Ja, dronningen, det er hende, du ved godt, Margrethe, det er hende, der har Frederik og jeg er jordgiv med dem der. Ja. Nej, hun er ikke i mærm. Det er hun ikke, mand. Hun er dronning. Ja. Men hun er gæst på Jørgen. Nej, det er ikke dronningen der. Ja, det ved jeg. Det er hun nok også, fordi jeg... Ja. Men det er Bente også, som hun inviterer dit folk til fester og hyggemiddag og sådan noget. Ja, hjælper til barnedåb og sådan. Ja, det... Der kommer vi nok ikke i betragtning der, Anna. Det gør vi ikke. Nej. Og hun nyder tit en aften i venindernes selskab og sådan. Ja. Det er da godt, hun nyder det. Ja. Ja, så går det jo lidt, du ved, at når hun kommer i godt humør og sådan noget, det kan de se her lidt senere, så begynder hun at danse. Ja, går det rigtig godt, så kommer hun hjem uden undertrøje. Ja, så har hun gået til den på dansegulvet, og så er der blevet skyldt ned med en knallert i barn bagefter. Ja, hun er meget social. Ja, det er hun. Jamen, jeg ved ikke, hvad de mener med det, om hun allerede er gået på efterløn eller sådan noget. Det er jo det, ja. Nej, for hun går jo stadigvæk på arbejde, men det kan selvfølgelig være, hun går under for løn for det, så. Ja, når hun spørger om det der sociale, har det noget med at gøre, at du er under administration i kommunen eller sådan noget? Nej, det er det ikke. Hun klarer sig selv. Det gør hun. Hun ryger også en lille cigaret en gang imellem. Ja. Gør du stadigvæk det jo? Når du bliver svimmel og sådan noget? Og det er lidt længe siden, siger hun. Ja. Ja, så er hun god til at holde hus og have og manden også og sådan noget der jo. Ja, så når hun begynder at grine, så kan hun ikke stoppe igen. Nej, det starter med, at hun hopper. Ja, det er sådan, og så kommer lyden jo. Ja, og nu nyer hun det. Det gør hun sådan jo. Nu er liljekonvalerne, de kom frem, og sommer og sol, og... Ja, så kan hun få bare til og sådan noget. Nej, det har hun ikke nu, men de er også først lige ved at være færdig med at spise og sådan noget. Ja. De tager på ferie i Italien og Frankrig og sådan noget der. Har I været andre steder hen også og sådan? Ja. Fyn. Ja, Fyn også, de rejser nok med ældresagen og sådan noget. Er det med ældresagen, de har stedet så? Ja, det er ældresagen, siger hun, ja. Ja, så... Og så, nå, der ser en derovre, der... Ja, han er med ældresagen. Ja, det er han sådan jo, ja. Og så nyder hun gerne en lang cykeltur sammen med far også, der er der jo. Ja. Jo, jeg var nødt til lige at få nu op af de hele, fordi jeg har fået de her, jeg får e-mail og sådan, og de her, der er helt i kun der her. Ja, så har I Erik, og hun her Bente, og hun ser godt ud, og ja, hun er forfængelig, og det kan jeg sige, det jeg har også jo. Jo, han har gutt at fly på og sådan noget. Ja. Og de kan godt lige komme ud og opleve noget og sådan noget. Og du var måske lige op og bøvs. Nej, det er nogen gut, der sidder over i en høj stol. Jo, ja.
Nej, hun er ikke sådan en, der laver noget i. Det er hun ikke. Hun har tofart på samvittigheden og sådan. Ja, nej. Nej, hvor meget er det, siger hun. Ja, det er lidt dyrt. Er det lidt dyrt? Ja. Er det med klipper det hele? Ja. Nej. Klipper fem. Nej, det vil hun ikke rigtig ud med jo. Ja, ja. Hun håber nok på at få nogle gavekort. Ja, ja. Ja, ja, jo. Nej, jeg kan godt sige, det var lidt om hende, sådan, så har vi lidt om hende, når hun kommer ned. Ja, jo. Nej, de hygger sig vel, de her. De har også en bærne i ånd og sådan. Ja, ja, men det er sådan rigtig, det er sådan rigtig i western-stil og sådan, det er det jo. Ja. Jo, det er det jo. Ja. Jo, men nu skal du høre her. Ja, jeg vil også have hende, for vi skal jo videre også jo. Ja, de her. Hun er tvært med at spise nu, og sådan kan jeg se. Hun har et par oliven tilbage. Og så er hun deroppe i den alder nu, hvor ikke hun fluer stenene, kan jeg sige. Ja, ja, hvad er det, du har? Hvad er det? Sådan noget opfilet eller sådan? Ja, jeg tror, jeg kalder det opfilet. Nej, det er ikke dig, jeg snakker med. Jeg kan jo ikke tænke, du får at spise det. Det er jo bedt. Jeg ved godt, det er moderne tider, vi lever i, men man kan stadigvæk ikke se, hvad hinanden får at spise igennem telefonen og sådan. Nej, ja. Nej, det sagde han. Det var ham forsikringsmanden. Ja, hvad var det, kan han også ikke? Nå, det ved jeg ikke mere. Nej. Så, men nu må du hilse Kage, for jeg skal have Kage. Kage, det er din mand. Ja, hilse ham, ja. Ja, det skal jeg gøre. Jeg render igen, så. Ja, det er godt, ja. Nu skal du se.